Vi står hernede ved foden af bassinet, og så skal vi altså i gang med drageløberen. Vi har så sandelig også rigtige og ægte drager inde i de her meget store, oppuslige badebolde. Og her ligger Nayat og Andreas, og I er jo sådan set konkurrenter nu her. Og det handler om her i drageløberen, det er, at I skal det er jo løbende drager, og hvilken drage løber hurtigst, og hvilken drage løber længst. Der er bare det, at de løber på vandet. Det kan vores drager nemlig. Og det handler om for jer, det er, at lige om et øjeblik, så bliver der talt ned, og så sætter vi det hele i gang. Og så skal de så ind i kuglerne løbe, og den, der når længst på tid, altså ud i hvert fald forbi den blå elefant, jamen har jo rent faktisk vundet. Er I klar dernede? Er I klar dernede? Ja, det lyder som om, de ligger langt nede i en kælder. Er I klar her? Ja! Godt, så tæller vi ned, og så sætter vi så drageløberen i gang. Vi siger 3, 2, 1, start! Og her, der bliver det så sat i gang. Kom nu, hop på! Det ser ud som om, at Nayat er lidt foran. Nayat har faktisk fundet en teknik. 10, 9, 8, 7. Sådan der! Og der gik tiden. Vi har en total klar vinder. Nayat, op med hænderne. Prøv at stille dig op i kuglen. Stil dig op i kuglen. Hvis du kan her, må jeg lige se dig. Du skal have en hyldest. Lige præcis. Du må godt stå op. Yes. Hvor er det fantastisk. Det er sværere end som så. Det handler om at have balancen. Og Nayat, du havde i hvert fald farten. Du havde skillsene. Og Nayat, nu skal du bare se, hvad du har vundet. Du har vundet sådan en kugle, du sidder i. Bare lidt mindre. Så kan du kravle ind i den her. Og så kan du øve dig og gøre alt, hvad du vil. Altså selvfølgelig kan man sige, at det er lidt lille, det hul der, så du kan... Nå, det havde jeg så ikke lige tænkt på. Men nu kan du være der. Altså, så kan det i hvert fald, hvis du var lidt mindre, så kunne det have været. En rigtig god gave til dig, Nayat. Tillykke! Tillykke! Din egen badebold! Wow! Der må du være rigtig, rigtig glad. Var det ikke noget af en god gave at få der? Jo, var det ikke det? Kunne du ikke godt tænke dig sådan en? Jo. Jo, men det får du bare ikke. Nej, fordi du har jo ikke gjort det her fantastiske. Har du haft en god sommerferie? Ja. Yeah. Og en god morgen, og du er også glad? Ja. Yeah. Glad for det hele? Ja. Yeah. Yes, og du har bare haft det også rigtig hyggeligt? Ja. Yeah. Godt, og I fortsætter med at være her? Mm. Eller hvad, har I stadig ferie? Ja. Yeah. Og skal være her? Ja. Yeah. Godt, jamen det er i orden, så vil jeg ønske dig en rigtig god sommerferie. Rigtig, rigtig god sommerferie, og kæmpe stort tillykke til dragvinderne, der er på vej ind på land. Tusind tak. Ultra, når og hvor det passer dig. Hop ind på Ultra-appen eller dr.dk/ultra.